Gruppen var nu tæt på at være på sit højeste, men manglede alligevel lige det sidste, og optog derfor før tredje show det sidste gruppemedlem. Men altså, jeg følte jo allerede, da jeg kom ind i gruppen, ikke, der følte det nærmest, der var det hele på vej ned. Det var en synkende skude, ikke? På en måde følte jeg sgu lidt, at det var mig, der var skyld i det, ikke? Så jeg havde det sgu ikke rigtig så godt med det, sådan noget. Det var ikke så fedt. Ved forberedelsen til tredje show blev der trænet alle steder. Det var også under tredje show, at vi indførte de efterhånden famøse røde trøjer. Skal du vælge en eller noget? Ja, men gør vi. Jeg tager den der. Jeg har altid været... Hvad med... Ja, du skal lige vælge. Jeg er glad for det nu. Det er også. Det er så nice. Den tager jeg. Det var mig, der fandt på den. Så skal jeg næsten spille på den, eller ham. Ja, det er okay. Så tager vi kosten. Så tager vi kosten. Det er fint. Jeg var ikke så mindre ting, altså bare til det voksne over. Du kunne bare selv få det på den. Ja. 1, 2, 3, 4. Hurra! Var det ikke det, vi havde aftalt, at vi skulle lave hurra? Jo, det var der. Det er skide irriterende. For helvede. Jeg ved snart ikke, om jeg gider mere, mand. Det er hver gang. Og det har med Spundgård. Først så tager han den ketcher, så det var mig, der skulle have, for det var min idé. Og så skal jeg have den. Det er en aftale, vi lavede helt fra start. Og så bliver han ved. Så har vi aftalt, at vi skulle lave noget stomp, og vi alle sammen skulle råbe hey. Og så står jeg der som en anden idiot. Jeg synes, at det er ikke lige så sjovt mere nu. Jeg synes faktisk heller ikke, at gruppen gør det særlig godt mere. Jeg synes, at der er ikke rigtig nogen, der prøver at få orden på sammenholdet, og der er ikke nogen, der giver sig ordentligt. Det har jo næsten bare været for publikums skyld, og fordi at, jamen, der var et kæmpe pres, ikke? Og det synes jeg er et kæmpe problem, hvis man skal arbejde sammen. Så jeg ved ikke, hvor langt det kommer til at gå det her. Hey, Svend, kom du lige med over? Henning, du har det altid for mig. Vendepunktet, altså det, der fik os på rette køl igen, det var Henning. Henning. Det var Henning. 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 Det var uden tvivl Henning. Henning. Hvad? Hvis vi var en kage, ville vi være en brunsviger. Tredje show var det bedste. Altså, det vil sige, tredje show, sådan rent teknisk set, så sad den jo lige i øjet. Det var, altså, rent lydmæssigt, altså, det er jo næsten ubeskriveligt, ikke? Det var der, hvor vi var sådan udenfor, og lyden stod indenfor, og det gav bare, altså akustikken og de rumlige forhold, og simpelthen bare den måde, som lyden den var bare i samspil med sig selv, og integreret, der var stereo, altså. Jamen, det var bare
pissefedt at arbejde med, at få lov til at arbejde med det. Det var fandme sjovt. Blotter-joken, vi havde med i tredje show, som gik ud på, at jeg blotter noget ukendt til gruppens medlemmer, som I ikke ved, hvad er. Den gik godt, eller det gjorde den egentlig ikke. I synes, det var sjovt, at vi mimede til grinene, og det forstod I godt, men så snart jeg afslørede t-shirten, som jo egentlig var det, jeg blottede, så stod I lidt af. Vores budskab med, at t-shirten jo egentlig er latterlig, forstod I ikke rigtigt. Du, at Valstads bådeværft i mere end 50 år har beskæftiget sig med nybygninger, reparationer og opbevaring samt vedligeholdelse af alle typer lystbåde i træ, glasfiber og aluminium. Jamen altså, vidste du at joken, der var det ligesom den med vores t-shirt der, jamen budskabet det kom ikke ud, det gjorde det ikke. I forstod den simpelthen ikke. Der var allerede i første omgang, men vidste du at, hvor jeg forklarede noget med et bådeværft, som var fuldstændig ukendt, at der så var 3-4 stykker, der grinede. Vi har så ikke fundet ud af, hvem de 3-4 stykker er. Vi kan godt vide det, fordi det var jo sådan set overhovedet ikke sjovt. Men de grinede alligevel. Det var sådan, at vi ville starte med noget rigtig kedeligt, noget som ingen fattede, og noget rigtig sort. Hvorefter vi ville bygge den op til at være noget med folk på skolen, hvor vi så sluttede med lange brynet der, som I nok husker. Så det handlede sådan set bare om, at vi ville fortælle nogle facts om nogen, og så lige give den en lille twist, sådan at det blev sjovt. Det gjorde det, især når det var mig. Jamen altså, joken med Get en Cock, den valgte vi simpelthen ikke at bruge, fordi at den ville kræve for meget, den blev for uoverskuelig. Altså grundlæggende gik den ud på, at man simpelthen skulle get en kok. Jamen det ville foregå på den måde, at vi ville have Jens Kok ind bag et forhæng, og så ville vi have David ind bag et forhæng, og så noget med nogle stemmer, og noget med hvordan de så ud, og noget med en kok og sådan nogle ting. Og så selvfølgelig Ulla. Jamen det er fordi Ulla hun er kok jo. Altså, plastikpunkt-joken, det blev slettet, hvilket, altså det er jo ærgerligt, fordi, altså den gik ud på, at man sådan med en plastik, prøv et øjeblik, her, plastikpose her, så var det meningen, at jeg for eksempel, det kunne være ude bagved, publikum, nu viser jeg det bare lige til jer, man blev Goddag, mit navn er Mads Clausen. Jeg vil nu udføre pruttestuntet. Jeg sluger luften, jeg ruller og jeg prutter. Det var min idé hele, ikke? Fordi jeg er jo skide klog. Så det var mig, der fandt på det, men det gik ud på, at vi havde nogle bolde, og så det var sgu ikke nok, så vi satte sgu ikke til den, for det så fedt ud, og så gør det også pisse ondt. Så vi startede med, det man gør, det er, at man tager en bold, så samler man den op, og så kaster man den op hurtigt, så tager man den næste og kaster den anden op, og så den tredje, og så kører de, som man jonglerer. Tredje show, det var vores personlige højdepunkt. Det var der, vi følte, at vi havde vokset, og vi var blevet mere modne. Vi havde det hele med, vi havde ild, vi havde musik, stomp, vi havde jokes, som, det var ikke alle publikum, der måske lige forstod dem, men altså, vi gjorde. Skal jeg sige det? Og I elskede det. Sådan!